Til vores kreative løsning med tegning med lokationer har vi prøvet at lave X-Games-logoet, som man ser her. Det har vi gjort ved lineære funktioner, parabler og tredjegradspolynomier, og så lige en cirkel til at angive den her globus, som man ser på det rigtige logo. Til at starte med har vi fundet en parabel, som vi eksempel ser her, som er 0,1x i anden plus 2,5, som vi har begrænset til at kunne gå fra minus 3,41 til 3,41, da det er der, at den støder på cirklen. Hvis vi så skal den omvendte, som man ser hernede, som sådan set er en spejling i x-aksen, har vi bare ganget med minus 1. Og det med at gange med minus 1, det er på den måde, man ligesom kan spejle det i x-aksen. Det er også det, man ser her ved tredjegradspolynomiet, som hedder minus 0,32 x til tredje minus 5. Det er igen begrænset fra minus 2,5 til 0. Hvis den skal spejles i x-aksen, ganger vi bare med minus 1, og på den måde får man den her spejling i x-aksen. På samme måde så skal du for at få den spejling i y-aksen bare ændre fortegnet for a, og så selvfølgelig hvor den skal gå fra. I stedet for minus 0,25 til 0 skal den gå fra 0 til 2,5. Ja, og så får man spejlingen i y-aksen. Og hvis den også skal spejles i x-aksen, så ganger vi med minus 1 igen. På samme måde er der brugt parabler hernede til at angive den her bue rundt om. Og igen, for at få den spejlet i x-aksen, ganger vi med minus 1. På samme måde gør vi med de lineære funktioner, som vi eksempel ser her og hernede. Der er ikke ændret noget, udover at man har ganget med minus 1, hvorved at fortegnet ændres. For eksempel her er x positivt, hvor den er negativ herover. Hvorimod at skæringen med y-aksen er positiv, hvorimod den er negativ her. Det specielle ved vores logo er, at den sådan set både kan spejles i x- og y-aksen, hvorved at den lykkedes til at blive en tapetgruppe. Man kan forestille, at der lå 1 til x her, hvorved at der bliver dannet en rombe her, som kan både spejles vertikalt og horisontalt. På den måde lever det op til tapetgruppen og det her tofold ved 180 grader. Vi har to centralpunkter, A og B. Vi tager den antagelse, at A og B ligger på samme længde fra hinanden, eller minimum så tæt som de kan komme på hinanden. Og de danner en 60 graders vinkel, som giver punktet I. Og hvis vores antagelse er rigtig, vil vores punkt A og B fortsætte som med den samme længde. Vi går ud fra, at længden mellem A og B er mindst mulig, og det giver med en 90 graders vinkel punktet D, som har den samme længde, eller minimumslængde, som D og F, og den har den samme længde som A og B. Vi går ved 120 grader ud fra den samme antagelse om, at afstanden mellem B og A er mindst mulig. Hvis vi så tager vinkel 120 grader til vinkel B, får vi punktet J. Og på samme måde til punktet J får vi C, og til C får vi B. Vi ser her på samme måde som ved 60 grader, at afstanden mellem J og B, B og C og J er det mindst mulige på samme måde som afstanden mellem B og A var. Hvorved at kriterierne for det her tapetmønster og de her translokationer er opfyldt. Ja. Hvis vi tager 180 grader, det svarer til, at man tager A og drejer den en halv gang rundt om centrum, hvilket giver os punkt C. Hvis vi laver en 360 graders rotation, får vi det helt samme mønster igen, hvor minimumslængden mellem A og B stadig er den samme. Hvor vi kan se, at den roterer 90 grader ned, som vi kan se her, og det bliver den ved med. Og den har ikke nogen refleksionslinjer, så vi har en tapetgruppe, der hedder P4. To punkter her, som drejes ned til det her punkt i 60 grader, og det her punkt har så de her refleksionslinjer, som vi kan se her. Og tapetgruppen samlet hedder så
P6M. Jeg ser med 2 centralpunkter her og her, og hvis vi vælger den 90 grader, så kommer de altså herned. Det man så kigger på er, om der er en refleksion i figuren, hvilket der er her. Det kan vi se alle de blå streger her. Det sidste spørgsmål man kigger på, det er, om den kan vendes i 45 grader, og om der er en refleksion der. Og det kan vi så se, at der er her 45 grader, og her er 45 grader. Og derfor er figuren altså en P4M.